Er det for undersøgt? DTU har været ude at mærke nogle, nu ved jeg ikke, hvor meget Kim han har fortalt, men vi har været ude at mærke nogle fisk eller noget. Så for at finde ud af, hvor mange der er i åen, så sammenligner man så antallet af mærkede med antallet af umærkede fisk. Så vi står her og scanner alle fiskene, og så skriver vi ind, om der kommer et af de der DTU-numre på den. Kan I se? En hundlaks. Hva? Ja, der sidder en orm på den der. Kan du ikke tage den af? Gør du det? Du ser, den er svær at tage. Ja, kom. Det var godt. Det er sådan en ile. Den synes jeg er helt vildt træt. Altså, vi kommer ud, så det er masser af Kan du holde den? Dejligt. Se, den er fint. Den er 75. Kan I se, hvordan den biber deroppe? Den har jern i hovedet. Ja. Så kan vi se, hvornår den er sat ud, og hvor gammel den er, når den bliver udsat. Så den er udsat som en etårsfisk, når den biber deroppe. Ja. Så låner jeg lige den der. Så får du den op. 75 cm. Die machen jetzt noch weiter oder nicht? Ja, er angelt weiter. Er hat abnehmen. Ja, ja. Den, nej, det starter først nede efter Filmskov. Ja, det tror jeg ikke. Jeg tror faktisk, de har det fedt her. Jeg tror lige, de har en 5 her. Der var jeg lige, der var nok lige en anden gang. Det tror jeg faktisk, de har lige lidt heroppe. De har haft noget heroppe gang. Ja, men så forstår jeg, und nur wenn die Elektrode im Wasser ist, aktiviert er die Strom. Vi har haft nogle små stykker hernede af. Det er fuldstændig rigtigt. Ja. Men jeg er jo ret. Der er ikke. Men der er